Det var en fed podcast. Det var en fed podcast, eller? Det var en rigtig fed podcast. Oh, hej til alle lytterne derude. Det her, mit navn er Louis Mattis. Jeg er en ung upcoming iværksætter her i Randers. Jeg har en medievirksomhed, Webbyte, som også er dem, der laver den her podcast. Jeg tænkte, at jeg ville starte en podcast, fordi hvorfor ikke? Det er sjovt. Jeg kan godt selv lide at lytte til podcast. Og ja, så tænkte jeg, så laver jeg min egen podcast, hvor vi snakker om lige, hvad vi har lyst til. Og i dag, så har jeg min første gæst med. Han hedder Daniel, og vi går på uddannelse sammen. Yes. Og kan du ikke lige sådan fortælle lytterne, hvem du sådan basically er? Bare sådan i grundstenene. Jo. Jeg hedder Daniel, og jeg går med uddannelse sammen med Louis. Jeg er meget sådan lidt mere et, hvad skal man sige, det er et aktiv person. Sådan, jeg kan lige sådan gå meget ture med folk eller med hund. Jeg gemmer meget med mine venner, altså jeg gemmer bare med mig selv, eller så sidder jeg bare og hører musik, lige så stille og bare hygger mig. Ja, det lyder egentlig fedt nok. Ja, det gør det. du spiller også en meget, altså en del. Det gør jeg. Sådan computerspil. Ja. Ja. Altså, så er jeg bare tegnet. Ja, ja. Det skal der også være plads til. Det skal der. Vi er live i en team, så du hører på os den næste team. Det håber jeg, du er med på. Hvis du ikke er, så vil jeg anbefale dig at finde en anden podcast. vi har nogle topics i dag. Jeg kommer ikke til at sige, hvad det er, men I får dem videre sådan løbende. Og den første topic, den er sådan lidt, Daniel, kan du egentlig prøve at fortælle lytterne, hvorfor det egentlig er, vi valgte den første topic? Ja, det er fordi, vi sad og snakkede om sådan noget der i et tidspunkt, før vi snakkede på en podcast, så kan vi forbi sådan en idé. Ja. Og så synes vi lige, hvorfor skal vi gøre sådan noget der? Det kan godt være, lige så lige starte ud med. Ja, vi sad egentlig bare... Vi sad egentlig bare med nogle af vores venner på uddannelsen, og så synes vi, det kunne være lidt... Så begyndte vi bare sådan stille og roligt at snakke om lejemordere. Og jeg ved egentlig ikke, hvorfor. Jo, jeg tror, det var fordi, at en af vores venner på uddannelsen, han var sådan, ja, der er ikke en lejemorder deroppe og er i gang med at skrive. Ja, ja, det kan jeg ikke. Så jeg tror, det var derfor, vi begyndte at snakke om lejemordere. Ja. Så er det bare bygget derfra. Det gør det. Og det er bare sådan en fælles ting, som vi ja, kan godt lide at snakke om. Ja. Lejemorder. Ja. Hvad er din definition af en lejemorder? Der er selvfølgelig den definition, som jeg har skrevet stående lige her, som er fra Wikipedia. Men hvad er din definition af en lejemorder? Altså sådan, mener du sådan, som hvad det vil være, som hvis jeg var lejemorder eller sådan noget? Vi kan starte med det, ja. Okay, hvis der er nogen, som var lejemordere, så vil jeg være meget sådan professionel. Så ja. ikke sådan de dårlige nogen af dem. Sådan, jeg vil sådan bruge sådan, hvad, sådan 2-3 år af træning, og så... Så det, du siger, du vil blive en af de bedste af de bedste, så du ja. Har meget større chance for at kunne gøre det i længere tid, frem for dem, som bliver fanget af politiet, FBI og alle dem der. Præcis. Nærmest med det samme. Ja. Okay, det lyder egentlig fair. Men hvad er de så? Hvad mener du, en lejemorder laver? Hvis du skulle komme med din mening. Jamen, som jeg tænker, at lejemorder vil gøre, sådan, at de er sådan nogle professionelle hyret mænd, som der er sendt ud til at myrde hver en person, der stopper kontrakten, som lad os sige, at... hvis du siger, at jeg har sendt en lejemord efter en person, jeg gerne vil have nakket, så vil han nakke det for mig, mens jeg har betalt ham. Eller hvis det er en lejemord, der er sådan på, jeg siger, sådan top på professionelt betalt,
så må det sådan være sådan, hvis du ikke om at have en eller anden vigtig person, der er sådan død direkte på stedet, sådan udryddet nu, ja. Og bare sige det, bare sådan clean off, bare for det til at gøre sådan lignende, som om det, der sker noget ved vilje, eller ja, ja. Det skal bare ud ingenting, eller ja. Bare sådan noget, sådan noget kring, sådan noget lege mor, det vil sådan, okay. Jeg tænke. Nu prøver jeg lige at læse, hvad der er, jeg har stående her, hvad ja. En lege mor er. En lege mor der, på engelsk hedder det en hitman, er en person, der mod betalingen begår mord. Både lejemorderen og den, der yder betalingen, bryder loven. Bingo. Så lad os sige, at jeg havde tænkt mig at myrde statsministeren. Har jeg ikke tænkt mig, statsminister og PET, lad være med at komme efter mig. Så vil jeg jo gå ind på the black market, og du ved, bestil en ja. Legemorder. Ja, det er det eneste, man kunne finde dem. Ja, det troede vi i hvert fald. Ja, det troede vi, men... Jeg gjorde jo noget research. Meget lidt research, men jeg gjorde noget research, inden vi begyndte at optage den her podcast. Ja. Så jeg gik jo ind på Google og søgte på legemorder. Det første, der kommer op i søgeresultaterne, altså når man skriver, så kommer der jo anbefalinger op, hvad du kunne søge på. Det første, der kommer op af anbefalingen, man kan søge på, det er lejemorderuddannelse. What? Hvad er din mening med det? Tror du, folk er interesseret i at se, om de kan blive uddannet lejemorder? Ja, faktisk. Fordi at, det er kun dem, der, sådan, der har sådan nogle, hvis du siger, at der er nogen, der har drømme af at være en hitman, og... alt det, så tænker jeg mere sådan, hvis din uddannelse, det gør, vi vil gerne til at gå til. Ja. Men det kan også være, måske sådan lidt konsekvenser, der skal gå igennem, før du måtte, som hvis du vil sige, du skal udrydde din identitet, og det for blandt ind i folk, så du bare står ud med det hele med, hvis jeg er legemorder, jeg står og vinger med et flag, se mig. Ja. Men jeg tænker sådan, folk vil gerne vil være sådan noget. Ja. Det må også være en spændende karriere, fordi du ved aldrig, hvornår du bliver fanget af politiet. Nej. Du ved det aldrig. Nej, jeg tænker også, at det kommer til at blive en dyr omgang samtidig med at betale sig ind. Men i hvert fald, så prøvede jeg at se, hvad der kom nogle resultater op, da jeg søgte lejemorder. En af de her resultater, det er en hjemmeside, der hedder lejemorder.dk. Og nu er jeg bare inde på hjemmesiden, og jeg håber fandme ikke, at det her er PET, der har startet det op. Fordi jeg gider ikke have dem komme og banke på min dør og sige, hey Louis, vi kan se, at du har startet til at kigge efter en lejemorder. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal kunne forklare det. Men i hvert fald, når du kommer ind på forsiden, så står der, velkommen til lejemorder.dk. Online lejemorder booking. Her har du din mulighed for at komme i kontakt med lejemorder til enhver lejlighed. Vi kan hjælpe dig med problemer i hele landet, og vi har kontaktpersoner i stort set hele verden. Denne side er stadig under udvikling, og der vil løbende blive tilføjet nye ting. Kontakt os for et uforpligtende tilbud. Det lyder egentlig spændende. Ja, det gør det faktisk. Det lyder meget spændende. Og så er der sådan en menu, hvor der står forside, priser, betaling og kontakt. What the fuck? Nu er jeg under menuen priser. Prisen afhænger af faktorer, som for eksempel vores vurdering af den risiko, vi løber. Eller den, som de løber. Ja. Samt særlige ønsker fra kunden. Typisk særlige typer af mor. Mm. Så du kan få dem til at forsvinde fuldstændig, men du kan også få det til at se ud som en biludlykke. Ah, ja. Har du nogen i tanke, du vil gerne get rid of? Altså, ja, men altså, jeg tænker bare mere sådan, jeg har ikke set personer mange år, men... Så du har ikke lige tænkt at bestille en legemorder fra legemorder.dk? Nej, men der var en gang, altså jeg gik sådan en klassekammerat, der bare var ved at irritere mig, og ikke lade mig være. Og så det er jo lidt fucked up, det lyder det her, men en af mine lærere foreslår mig, hvorfor hører du så ikke en legemorder?
Hvad? Det, vi synes bare, det er en god idé. Jeg burde næsten have den lærer på den her podcast. Jamen, jeg ved ikke, hvad hans navn var. Nej. Han var sådan, men, jeg tror, han lyder som en fed person. Det var han. Han var ret fed. Så står der her, hvad prisen er. Der står, at prisen ligger et sted mellem 50 til 100.000 for en almindelig opgave. Hold da kæft. Og nu siger de almindelig opgave. Hvad er en almindelig opgave for en lejemorder? Det er faktisk et stort spørgsmål der. Jeg tænker, det er bare sådan, du ved. Bare sådan almindelig skyde person og skrede farvel. Ja, præcis. Og så står der, men helt op til 1 million kroner, hvis det er en særlig opgave. Hold da kæft. Så det vil for eksempel være mor på statsmand og meget andre højklasse personer. Ja. Så hvis vi gerne vil have Mette Frederiksen til at lukke munden, så koster den 1 million. Ja, så skal man jo vinde lotteri for at få ja. Så skal du vinde Eurojackpot. De tilbyder også jobs som for eksempel kidnapning og afpresning. What the fuck? Vil du have nogen, er der nogen i tanken, du tænker, de skal lige kidnappes? Ja, hvad det skal. Jeg får tænker noget. Det kommer til at koste dig i hvert fald 50.000. Har du det? Ej, det har jeg ikke. Okay. Ej, der er lang vej, der jeg er nødt til. Og så står der faktisk her, den billigste måde for dig er at lade os bestemme, hvordan mordet kommer til at foregå. Så jeg kan selv bestemme, hvordan mordet skal være? Nej, så de bestemmer det for dig, hvis du gerne vil have det så lavt noget som muligt. Okay. Så lad os sige noget til 50.000 kroner. Okay, det kan jeg mene. Og alle priser er inklusive moms og afgifter. Så de er registreret. Nå. De er registreret et firma, der hedder lejemorder.dk. Lol. What the fuck? Jamen, kom og hør os. Det er det, jeg siger. Hvad sker der, hvis jeg søger på deres CVR? Ja, det er det, jeg så spørgsmål. Lejemorder.dk. Der kommer ind ud. Gør det ikke? Nej. Jo. Det kunne ellers have været fedt. Jeg tror, det er under et andet firma, det ligger under. Ja, det tænker jeg vist også. Og så tror jeg også, det er PET. Ja. Nå, men der er også en måde, hvor du kan betale på. Her kan du betale for vores service. Efter aftale med en af de ansatte. Så de har flere ansatte. Lul. Det eneste, du skal gøre, er et indtast betalings-ID, og så vil du, som du har fået udleveret af dem, herefter vil du blive taget til en betalingsside, hvor du skal benytte næsten alle typer betalingsmetoder. Okay, det giver mere mening. Har du mistet dit betalings-ID, bedes du kontakt hurtigst muligt. Jeg er rent spændende sige, nej, jeg har ikke brug for en morder. Og så kan man kontakte dem. Du behøver ikke engang at skrive til dem på e-mail. Du kan bare skrive til dem direkte på hjemmesiden. Der er sådan en kontakt os formular. Sig heller ikke, der står telefonnummer derinde også. Nej, dog ikke. Okay, godt så. For jeg tænker, hvis der var det, så er der rimelig fucked up der. Ja. Og så noget, jeg synes, der er interessant, det er, at den her hjemmeside har været op at køre siden 2004. 2004? Ja. 2004. What the fuck? Og nu tror jeg lige går ud af den her hjemmeside, så at PET ikke kan spore min adresse. Jeg tror allerede, hvis de havde gjort det, så tror jeg allerede, de har gjort det. Jeg tror, det står med i dit hus, når du kommer hjem. Ja, jeg tror ikke, jeg skal hjem i aften. Hvad synes du om det at være lejemorder? Hvad synes du, eller nu siger jeg ikke, at du er lejemorder. Nej. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Hvad synes du om, at der findes lejemordere? Altså sådan, jeg tænker med, at der er forskellige sådan slags af en lejemordere, sådan der kender forskelligt. Ja. Som lyst nu vil sige, der er en, der er professionel, sådan til for en til at blive dræbt, sådan, ja. Så det sådan, ligner sådan det, måske med vilje, eller der er en, der er professionel til at gøre sådan til at køre, og så kører der sådan en person, ligner sådan en person, der kører galt ind i ham, men så er en person direkte bare død. Ja. Eller en person, der sådan er god til at holde sin afstand, men så rammer personen, uden at gøre sådan lidt, bare for det til at ligne stadigvæk, ja. At det er
et ulykke. Altså, han bare går til at skjule sig ind i folk, og ja. Stadig for drabe personen, uden man kan vide. Ja, okay. Det, nu kommer jeg bare lidt med sådan, du ved, et scenario. Lad os sige, at du havde en person, ja. Du gerne ville have dræbt. Lad os sige, du har det. Ja. Og du tænker, jeg kan ikke gøre det her selv, eller jeg tør sgu ikke at gøre det her selv, fordi jeg gider ikke blive sat i fængsel. Hvad er det så det første sted, du går hen for at lede efter en lejemorder? Jeg vil vist prøve at se efter sorte marked måske, hvis jeg kan finde ud af, hvad fanden det er først. Ja. Eller prøve min måde at prøve at finde en lejemorder på en eller anden måde. Altså jeg ved ikke hvordan, men jeg vil bare finde en måde og sådan prøve at se, hvordan jeg kan det. Hvad med Craigslist? Ja, det er jo, hvor du kan købe brugte ting, men du kan også sikkert købe lejemorder. Ja, det tænker jeg, fordi altså, der må man købe lejemorder. Men det er jo så bare en amerikansk side, men så kommer de jo bare til Danmark og gør et job for dig. Altså, sådan er det, lejemorder. De skal jo rejse til land for at gøre arbejde. Ja, præcis. Hvad laver du det hver dag? Ja, normalt er jeg sammen ude på en gård og arbejder med røv af. Og hvordan er det? Virkelig træt. Sådan bare, når man kommer ud, så tænker man, nå, det bliver sgu fint nok i dag. Så kommer man der, så starter man godt sådan, hvad, en time gennem. Mm. Så tænker man bare, man var givet hjem nu. Så gider man bare ikke mere. Kan du lide at være derude? Kan du lide fællesskabet? Jeg kan godt lide fællesskabet på nær, det kun er mig der, men det er fint nok at være der som med lærerne og elever, selvfølgelig. Men ja. Nogle gange, så de lærer, man har, de sådan lige svært at forstå, hvad de siger, hvad de er på at tænke på, når man sådan kan forstå, hvad de mener. Sådan ting. Sådan, hvis du vil sige, at du skal flytte den her ting til hvorhen, og lige har sagt, hvor præcis. Ja, okay. Sådan, så er det lige det problemet. Ja. Jeg går jo på samme uddannelse som dig. Ja. Jeg er bare ikke på en gård. Jeg er på uddannelse som pedel og håndværker. Nå ja. Jeg sidder faktisk også i mit arbejdstøj. Det gør jeg så ikke. Nej, men du har også været hjemme. Ja, nej, men jeg har haft det her arbejdstøj på i dag, så. Ja, okay. Fair nok. Hvordan, hvornår startede du på SDU? Jamen, jeg startede i sidste år, hvis det var sådan 2022, sorry. Ja. Ja, jeg startede efter sommerferien. Mm. Samme som mig. Bingo. Hvor jeg da man kom ud, og så startede på uddannelsen og noget, og det var faktisk fint nok start. Jeg fik nogle gode venner, og har jo venner med dig i dag. Ja. Du er heldig. Men det går fint nok at være derude, på nær, da jeg har fået en ærkefjende derude på mig, men det er jo ikke et problem, det er jo hendes, men, men jeg er glad for det. Der er dejlig venskab, der er dejlige samlinger og det hele. Det er sådan, at det ikke været ved de der skole, jeg er gået på. Der er det sådan været røvkedeligt, eller bare lære dig selv undervisning, eller bare fuck hjem. Ja, vi kommer også lidt ind på sådan tidligere skoler og sådan noget senere. Hvad kan du godt lide at lave i din fritid? I min fritid, der jeg har ikke så meget sådan fritidsting. Jeg sidder nogle gange sådan hjemme og bare spiller, eller med mine venner, eller så sidder jeg selv. Og, ja, nu sidder du op til en podcast. Ja, det nu gør jeg. Ja. Men så går jeg med min hund. Vi går ture sådan konstant hver dag, ved sådan, to ture om hverdagen, og så weekenden, så er tre. Ja, okay. Og det gør mig meget træt. Men nyder du det? Jeg nyder det. Okay. Laver du det samme i weekenderne, eller laver du noget andet? Jeg laver nogle gange det samme i weekenderne, men nogle gange så er jeg ude med min veninde hernede i nede byen, ja. Og hænger med hende med sådan noget, fordi hun vil gerne hænge med mig, fordi hun har sådan lidt nogle problemer med hendes kæreste. Ja. Jeg vil være fint at hjælpe til hende, fordi hun ser mest mig som en, hvad skal man kalde det, en storebror. Men mange andre folk tror, at hun ser mest mig som en kæreste, og det gør vi jo så ikke, fordi vi har været venner i 3 år. Så hun snakker med mig om det, fordi jeg kender hende, hvordan hun har det, for jeg har nok det døjt det samme med min ekskæreste. Ja. Eller så er jeg nogle gange hjemme, det er det eneste, der er med hende, og så er jeg hjemme med min ven. Mm.
jeg ved ikke, hvad skal man sige, hjemme og sidde og spille med ham, eller sidde og snakke og hygge os, og sidde og spise aftensmad hjemme med ham. Mm. Og det er jo hyggeligt nok i hans egen lejlighed, og snakke med hans kæreste over Discord, så var... Det er fandme sjovt. Jamen, det er fucking pain in the ass. Hvordan har du det med familie? Rimelig hårdt. Ja. Fordi at... jeg elsker min familie, selvfølgelig da. Mm. Men nogle gange, så kører de bare mig færdig. Gør alle familier ikke stort set det? Nogen familier gør, men det er bare min familie. De har bare svært med sådan at forstå mig, og jeg prøver mit bedste at få dem til at forstå mig. Men det går ikke lige sådan... forventet med, fordi folk... Det er ikke det bedste værre. Nej, det er ikke det bedste. Nogle folk tror altså bare sådan, nå, de går fire med dig. Ja, men hvis jeg bruger så, hvordan jeg havde det, så kan vi se, hvad fanden jeg mener. True. Ja. Har du nogle aktiviteter, som du kan lide at lave, udover at du vil spille og sådan noget? Ja, det har jeg faktisk. Mm. Jeg går meget ture, og så sidder nogle gange bare og tegner. Ja. Det er mest med aktiviteter. Er du god til tegn? Jeg er god til tegn. Hvor lang tid har du tegnet i? Ja, jeg har sådan tegnet 3 år nu. Ja. Og det går fint. Og det er jeg faktisk glad for, når jeg ikke sådan gider at spille, så sidder jeg bare og tager en masse min papir frem, og så bare lige sidder og tegner alt, jeg kan finde mit hoved. Men jeg kan spare penge op til en tegnetablet, så jeg kan få lavet flere animationer, for jeg har fået nogle flere venner, der også tegner, og hun så spurgte mig om jeg har lyst til at animere hendes sang, og tænkte, det vil jeg gerne egentlig, for jeg kan godt finde at animere, men... Fedt. Så hun vil gerne have, at jeg er inde med hendes sang. Mm. Så sagde jeg, ja, men jeg skal bare lige have en tegnetablet først, og så lige få sat det hele op, og lige tage nogle flere tegneklasser, og så kan jeg godt hjælpe dem med det. Så skal jeg nok. Det lyder egentlig fedt. Altså, det der med at kunne sidde bare og tegne. Ja. Det kan jeg egentlig også godt lide. Jeg har tegnet i sit tid, men så er jeg holdt op igen, og nu er jeg så begyndt lidt igen. Ja. Og jeg maler også... Lidt i fritiden. Jeg er i gang med at lave et maleri og havet. Virkelig? Mm. Hold det kæft. Og du kan lige se det her bagefter, vi har optaget. Ja. Det er ikke færdigt endnu. Jeg har brugt en 6-7 timer. Nå ja, altså selvfølgelig, så maleri, det tager sådan... Jeg har brugt en 6-7 timer indtil videre. Hold det kæft. Det er også et lille lærred, så det kommer ikke til at tage mere end max 15 timer. Ja. Det tænker jeg ikke, men ja, det begyndte jeg faktisk at male på grund af en pige, jeg er i gang med at skrive sammen med. Har du haft kæreste før? Det har jeg. Det gik ikke lige sådan, som jeg forventede. ja, vi datede, hvad? Det kom så overraskende lidt egentlig, men det var kun 2 dage. What? 2 dage? 2 dage? Ja. Wow. Hvad skete der, hvis man må spørge? Det må I gerne spørge om. Det er fordi, fuck man, altså, det overrasker mig rimelig hårdt, for jeg hørte fra min veninde, hun sagde det til mig, fordi hun sladrede, fordi hun vil ikke have jer sådan for lidt for noget. Men min kæreste, hun slog på mig 2 dage siden, det var sådan på en februar, tæt ved valentinsdag, og det var sådan 1 dag tilbage. Så det var sådan, kunne du ikke gjort det efter valentinsdag? Ja, det sagde jeg lige tænkt, men hun slog på mig på en valentinsdag, og så kom hun skrev til mig, beklager, jeg vil gerne slå op med dig, nu er gæld med mig, og jeg tænker, ja, som om du siger det, jeg kender dig alt for godt. Så næste dag, der kommer min veninde til mig, og jeg var ikke sådan ked af det noget. Jeg var sådan lidt knust ind i, men det var også første gang, jeg har datet nogen i halv min år. Men så... Så kommer hun op til mig og siger, Daniel, der er lige noget chok nu, du skal høre noget, for Christine sagt til mig. Hvad er det? Hun står op med, for hun forelsker en anden. Hun What? Hun var hvad? Hun var forelsket en anden, siger du? Ja. Og han går ikke engang på skole overhovedet. Nå. Og det er det, jeg sidder og tænker, hvordan fanden er du forelsket en anden? Og hun har været sammen med dig 2 dage. Ja, 2 dage. Så må hun jo have været forelsket ham før, at hun går sammen med dig ikke der på cirka. Nej. Nå. Hun er bare forvirrende. Altså hun, lad os sige, at hun er sådan delet, hvad? 15 drenge. 15 drenge? Ja, og så, hvad fanden må jeg sige, 15 drenge og 3 piger, og ja, det er lidt en stor liste, hun har. Det er fandme mange personer at date. Det siger du ikke.
Jeg håber ikke, at det er på samme tid. Men jeg var nummer 16 så, og så knuste den så det der. Ham bagefter, han blev så nummer 17. Han blev nummer 18. Nummer 18? Ja, han, hende, hun blev kæreste med en, hun, de har været sammen, hvad? De har været sammen 7 måneder. Mm. Så slog de op, mm. og så er de sammen igen, og ikke frem og tilbage, frem og tilbage, og jeg har så talt, hvor mange gange hun har gjort, for hun bevæber opstattet konstant op. Yeah. Og så har jeg så talt, og hun står op med ham, sådan hvad, 50 gange. 50 gange? Ja. Ja, jeg tænker bare lige sådan, kan I beslutte jer, vil I være sammen? Det er fandme mange gange. Det meste, jeg har hørt, nogen har slået op, og så kommet sammen igen, det har været 2 gange, at de har slået op, og så kommet sammen igen. Ja. Nej, jeg havde en kæreste for 5 år siden. Så jeg har været single i 5 år. Her til... Jeg tror, det er her til april. Virkelig? Ja. Nå. Nej, hun var meget sådan opmærksomhedskrævende. Mm. Hun slog op med mig en måned efter, vi kom sammen. Hun beskyldte mig for at være utro. Nej. Og ja, det gjorde hun. Ej, det gjorde min kæreste. Hun sagde til mig, at... Hvordan fanden kunne jeg finde på at være hende utro? Præcis. Og hvor fanden ville jeg gøre det imod hende, sagde hun. Så sagde jeg, jeg har ikke været der utro, jeg forstår ikke, hvad du snakker om. Og det var sådan, du ved, om morgenen, så det var bare sådan, kiggede på min telefon, der var bare 15 beskeder fra hende. What? Og jeg var sådan, hvad fanden er... sker der lige nu? Altså, jeg har fået 15 beskeder fra min kæreste, og jeg var bare sådan, ved du hvad, nu tager jeg bare lige stille roligt. Ja. Jeg tjekker lige de der, jeg kommer lige op og gerne lige ja, være vågen, så jeg lige kan fokusere på de der beskeder. Ja, det gør jeg samme også egentlig, ja. Så jeg stod op, og så tænkte jeg venter til jeg kommer i skole. Ja. Det er ikke så vigtigt. Jeg var forelsket i hende, så jeg gad godt, men jeg skulle have gjort. Jeg stod lidt for sent op, så jeg skulle nå min taxa. Så jeg kommer i skole. Ja. Og så siger jeg, hey, er det ordentligt, jeg lige kommer ind om 5 minutter? Jeg skal bare lige tjekke nogle beskeder fra min kæreste. Nej, jeg sagde ikke min kæreste, fordi vi burde holde det sådan low-key. Så I holdt sådan det hemmeligt? Ja, okay. Fordi at det var mest mig, fordi på det tidspunkt, jeg var i Jehovas vidner, så det var sådan, teknisk set skulle jeg ikke have en kæreste, fordi hun var ikke i Jehovas vidner og alt det der. Så var det, at jeg gik ud af klasselokalet og tjekkede min kærestes besked. Ja. Og hun havde også sendt en video, hvor hun var rimelig sur. Altså, hun var sådan så sur, at jeg var... Jeg har ikke set hende så sur på det før. Aldrig. Nej. Aldrig kæft. Og det var sådan, du ved... Vi var sådan næsten 4 uger inde i forhold på det her tidspunkt. Aldrig kæft. Så lige lidt før, at hun slog op med mig, beskyldte hun mig for at være utro. Så jeg tjekker de her beskeder. Jeg kan mærke på de her beskeder, at hun er pishamrende sur. Altså, det er sådan, hvor fanden svarer du ikke på mine beskeder? Det var nogle af de sidste beskeder, jeg fik af hende. Og så lige pludselig, så kan jeg se, at min telefon begynder at ringe. Så er det hende. Og jeg var sådan, shit. Hvad er der nu? Nej, jeg havde sådan læst beskederne igennem, så jeg var sådan, okay. Shit. Jeg gider ikke høre på dig nu. Jeg er i skole. Jeg gider ikke høre på dig lige nu. Ja, jeg gider ikke have en dårlig dag. Det havde jeg jo så resten af dagen, fordi du ved, hun havde lavet min dag dårlig. Men jeg elskede hende, så jeg forgav... Jeg kan ikke tale i dag. Nej, det er fint. Men... Så jeg tilgav hende jo, efter vi havde fået tingene på det rene. Ja. Og så en 3-4 dage efter, at vi havde fået tingene på det rene, og vi var tilbage som du var før. Ja. Vi var stadig kærester. Okay. Så vi var tilbage som før, du var. Havde det godt sammen. Okay. Så en 3-4 dage efter, så
siger hun så til mig, at det hele var bare en leg. What? Ja, hun sagde til mig, det her forhold, det var bare en leg, og det var foran andre. What? Det var foran min kontaktperson på det tidspunkt, og hendes kontaktperson. Fordi de havde trukket os ind til siden. Fordi at... Jeg ved egentlig ikke, hvem det er, der har sagt noget, fordi... det var sådan... Hvordan ved de, at jeg... Ja, hvordan I datede? Hvordan at vi datede? Så jeg vidste ikke, hvordan de vidste, at jeg datede. Hende her og pigen. Måske har sådan... måske har hun fortalt det, eller ja, så er der vist en råd i det. Det altså, det er bare udspillet, ja. Ja, det er jo ingenting. Så siger hun, at det var bare, vi legede det bare. Okay. Vi ville bare lege det, så, fordi vi tænkte, det kunne være sjovt at prøve. What? Så siger jeg til min kæreste på det tidspunkt, jeg har ikke fået noget at vide om, at det skulle være en leg. Jeg troede, det var rigtigt. Det er rimelig fucked noget, der du ja. Man ikke fortæller det. Og du ved, vi havde det hyggeligt. Så går vi så ud af det her rum, hvor mig, min ekskæreste og de her to voksne er derinde. Og hun går så ud af det her rum, og jeg sidder sådan, du ved, lidt trist og sådan. Mm. Hvad fanden skete der lige her? Ja, det fordi det gad jeg jo godt vide. Så siger jeg til hende, hvad fanden mener du med det der, at det var bare en leg? Så sagde hun, nej, det var ikke en leg. Vi var rigtig kærester og alt det der. Jeg gider bare ikke have min mor ved, at vi er kærester. Mm. Og det gad jeg jo heller ikke have min mor ved, men hun fandt så ud af det, imens vi var kærester. Hun, og jeg gider ikke fortælle, hvad hans reaktion var. Ja. Det holder jeg privat. Men så var jeg sådan, hvad fanden mener du med det? Hvorfor siger du så, det er en leg? Hvorfor siger du ikke bare, ja, vi var kærester, eller vi er kærester, men det kan være, at vi skal slå op, fordi jeg vil ikke have min mor til, at du ved, sådan, finde ud af det. Så I må ikke sige noget til hende, at vi har været kærester, men vi har været kærester. Okay. Det ville jeg have håbet på, hun havde sagt. Ja. Fordi så ville jeg have forstået hende. Så vi ikke kan huske min S-kæreste, der var, hvad fanden hedder det? Jeg ved ikke, hvad hendes problem var, da jeg ikke snakkede til hende med over sådan... Mm. Jeg snakkede med sådan et par dage, fordi jeg var sådan lidt forvirret, hvorfor hun slår mig, for det er en anden. Mm. så blev hun ved med at prøve at snakke til mig, og så blev hun, så har jeg så hørt en masse løgn rundt om, der spredte i skolen, og altid spørger mig konstant om det, og det var sådan noget med... Hvorfor voldtægte du hende, og hvorfor gør du det her på hende, og hvorfor det, og hvorfor slog du hende, og jeg tænker bare, hvad fuck snakker I om? Hvor kommer de rygter fra? Ja, det er nogle hunde, der har lavet det, eller nogle andre, der har lavet det? Jeg så også tænke det ind, jeg tænker sådan, de altid spørger mig bare, tænker, hvad snakker I om? Vi har ikke gjort nogen i det særligt, det første gang, vi kom med det i den 2 dage, så langt går jeg sgu ikke fisten i den her, altså... Altså, prøv at høre. Jeg var sådan, hvad fanden er det for nogle rygter, der kommer der? Ja, præcis. Og det så også tænker på, når jeg står bare og kigger på dem og tænker, hvad snakker I om? Ja. Jamen, hun har sagt det. Så man bare så man bare lyst til at bare finde hende, og så bare... Præcis. Du ved, for men, det hele stoppet. Jeg spurgte så, hvem siger man siger sådan noget der? Når det gør din kæreste, hun gør hvad? Og jeg var sådan rimelig overrasket, men også rimelig sygt pissed af. Så var jeg på vej ned i hendes rum for at skille ud. Men snart jeg kom ned, så har jeg fået, at hun er taget hjem. Tænker, selvfølgelig har hun det. Altså, selvfølgelig. Hun gider ikke være der, for hun ved, hvad din reaktion kommer til. Ja, altså, hun vidste godt, hun skulle stikke af. Og så hun skulle bare væk. Så var jeg på at ringe til hende, men så kan hun ikke tage telefonen. Og så tænker jeg bare, jeg snakker til hende næste dag. Yeah. Så tænker jeg, hvad? Det gider jeg ikke egentlig, fordi at hun trækker sig ind i den sag der, så hun nu kommer selv ud af den. Yeah. Hvad fanden havde, så fik jeg så vide om, jeg fik ved min veninde, hun dættede ham den anden her, for at gøre mig jaloux, så jeg kan da hende tilbage. Men jeg tænker bare, jeg vil ikke dætte dig igen, hvis du er sådan helt bras i hovedet deroppe. Hvad fanden havde det?
Så giver de jo en par dage, de har slået med hende og hendes kæreste, og det var sådan sidste år, jeg tænkte, at 22 var i, så var der simpelthen på en sommerferie, der begyndte hun at skrive til mig, for at spørge, men jeg har det. Jeg kan ikke svare, for jeg tænker bare på at høre, jeg er stadig sur på dig, for du ser en masse ting om mig, og det gider jeg ikke finde mig i. Ja. Og du gør det stadig lige med, hvad jeg ikke er der. Nej, jeg går længere der. Men det er også bare det der, det er det samme med min ekskæreste. Mm-hmm. Hun manipulerede mig fuldstændig. Så det faktisk var sådan, at 2-3 år efter, at vi var slået op, eller at hun slog op med mig, at jeg stadig var forelsket i hende. Ja. Hvordan var det med din ex? Ja, det var lidt kompliceret. Ja. Jeg var ikke sådan... Jeg prøvede at sådan... Det fik jeg masser af gange at vide om. Altså, jeg prøvede nogle gange så at spørge hende ud igen for at få noget. Jeg vil ikke sådan prøve at spørge hende, hvorfor hun gav ved kæreste med mig igen. Det fik jeg bare godt at høre... hvad hun rigtig mente med det, i stedet for at sige det på beskeden, for jeg tænker bare med sådan, kan du ikke bare have sagt det til ansigt, fordi jeg kan godt tage slag der. Men jeg er sådan, når man skal slå op med en person, man skal fandme aldrig gøre det over en telefon. Nej, fordi man skal altid gøre det i person. Ja, jeg synes det ondeste, at vi har haft en god det sammen, så skriver hun til en tekst ved mig, og så vi slår op, og jeg tænker bare, nå, men fint, jeg vil. Jeg skal bare OK, jeg skal bare, okay, så går jeg i skole. Ja. Hej. Hvordan havde du så resten af dagen? Altså, jeg slog med en. Ja, da hun skrev til dig. Du var over, jeg var sådan lidt... min krop reagerede sådan lidt hårdt der, men det var også foran, det var første gang, jeg faktisk har slået op med en, og første gang, jeg har haft en kæreste. Ja. Så det var fint nok. Min krop reagerede lidt dårligt, jeg kom i skole sådan lidt ked af det, men så kom jeg på humøret igen, for så vidt jeg er til mig selv, jeg skal aldrig slå mig selv ned, jeg skal slå mig op igen, jeg skal rejse mig op. Hvad fanden havde det så? Der var så et tidspunkt i sommerferien, der ringede hun til mig på FaceTime. Ja. Og jeg så bare, jeg kunne bare mærke det, når jeg sagde, di-di-di-di. så kiggede jeg på telefonen. Jeg kan ikke tage den. Jamen, man var sådan nu, hvad fanden ville hun? Jeg ved ikke. Jeg tror, at det var min veninde, der ringede til mig og tænkte, hvad fanden hun nu? Så kigger jeg på navnet. Så lægger jeg min telefon ved siden af mig, lader den ringe. Ja. Så ringer han bare, så stopper den sig selv. Så skriver han bare, fint nok. Og jeg tænker bare... Ja. Det kunne godt være, at måske jeg var gang med noget. Altså, det beviste sgu da ikke noget. Det kan godt være mere om aftenen. Men du det der, man har ikke lyst til at bare trykke decline. Ja. Man har lyst til bare at lade den ligge, fordi så er der en chance for, at hun ikke ringer tilbage. Ja, præcis. Fordi hvis man så lægger på, så er der en chance for, at hun ringer tilbage. Hun er var svenende, fordi hun troede ikke, jeg lavede noget. Man tænker, jo, for jeg kan godt være, at jeg har en hund, jeg går med en. Det er lige så at tage telefonen, man skal gå med en hund. Hun ringer sådan, hvad... 10 gange på mig. 10 gange? Og så skrev hun bare til mig, kan du ikke besøge at tage telefonen? Jeg kan gerne sige noget til dig. Og jeg tænker bare, nej. Du må skrive det til mig, hvis du vil sige noget. Ja, så må du prøve at finde ud af, hvad fanden jeg er henne først og sige det til mig. Fordi jeg tænker, hvis jeg spurgte min veninde, hun sagde, hun ringte til mig senere det, og tænker bare, er det hende igen? Fordi så knækker min telefon lige midt. Så siger jeg så hende, og tænker, nå, det må så være hende. Thank God. Hvad så? Thank God. Og så siger hun så, at din ekskæreste vil gerne snakke med dig. Hvorfor? Fordi hun kan sige undskyld, det hun har gjort. Ja, det er allerede for sent. Ja, det er fandme for sent. Det skulle hun gjort på det tidspunkt, hun slog op. Ja, hun kan godt det, at hun slog op med mig. På. Det har været en måned nu. Det har allerede været et år, vi slog op med hinanden. Så det var hendes tur eller så smule. Ja. Så jeg har været, jeg har været fri på markedet i 2 år nu, og jeg har stadig ikke fundet en. Og jeg har været fri på markedet i 5 år nu. Så vi er 2. men jeg skriver så med en. Ja. Rigtig, rigtig sød. Nu snakker jeg lige om hende, jeg skriver med. Ja. Hvad er din mening om langtidsangstforhold? For hende, jeg skriver med, hun er fra et andet land. Så hvad er din mening om langdistanceforhold? Altså sådan fra andre lande, som man dater. Om det kan fungere? Ja, det er fint nok med hende, men bare så længe det ikke sådan... Altså, jeg vil ikke gerne rejse over til hende, men sådan lidt af, hvis vi ser sådan, ja, det er en eller anden par med Amerika, eller hvad fuck jeg ved. Ja, ja. Du finder sikkert en fra 100%. Kina. Made in China. jeg vil gerne sådan rejse over til hende for hendes skyld, og så være der hvad? Par uger, og så tage hjem igen. Jeg tænker også, lad os sige, at jeg hende her person, vi... bliver til noget. Jeg kommer helt klart til at tage turen op til hende. Ja, tage turen hen til hende og være sammen med en par uger. Se, hvordan det går. Og forhåbentlig have en fed tur. Det er det vigtige. Plus, så lige tage en på en date. Selvfølgelig.
Det skal man jo gøre. Ja, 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 selvfølgelig. Det er det vigtigste af, men snak om dates lige nu egentlig. Skal du ud på en date snart? Nej. Min ven, han, hvad fanden hedder det? Han prøver at sætte mig på dates. Fedt. Og jeg tænker bare, ja, men jeg vil ikke have nogle af de piger, du har, fordi det, jeg stoler ikke på dem, du har, fordi jeg føler, altså, de piger, du mister sig mig på, altså, du kan prøve at sætte mig, det er sådan nogle, der har børn, som en søn eller en på 40 år, eller hvad fuck jeg er helt, jeg er ved. Det minder mig om noget, jeg allerede har sagt til dig, tror jeg. Det var, at jeg det har jeg vel sagt til dig i går. I går. På vores gåtur. Med, at jeg en dag står ved busstoppestedet. Ja. Jeg er på vej ned til busterminalen på vej hjem til min far. Og så kommer der en bilkørende forbi. Ja. Sådan standard bil. Ja. Sådan du ved. Det er sådan en bil, man ser tit. Ja, selvfølgelig. Den her person, hun kommer så kørende forbi. Ja. Hun smiler og vinker til mig. Hun vinker og smiler så til mig. Og jeg er sådan, du ved, et kvindesmil. Mm. Det er bare det der, det er det farligste, der er i verden. Det er virkelig det farligste mål, man skal det se. Det er det farligste, der findes, fordi så længe de er en rimelig alder. Præcis. I forhold til en selv. Men det er det farligste. Det er en kvindesmil. Det kan gøre mange ting. Jeg snakke om det ene, at da vi var ude at gå i går på gåturen, der var en af vores elever, en af vores kammerater, der var sådan en dame, der en hendes mand, der kørte forbi, og så hun bare lavede sådan en lille wink til ham. Selvfølgelig. Og jeg tænker bare sådan, hvad har I to noget til fælles, eller hvad? Sådan bare sådan, har du noget sammen med hende? Ja, men altså, så vidt jeg, hun lige sådan, altså, jeg går, hun startede lidt mækker på der, men jeg synes bare, hun lige med en på, altså, ikke sådan, jeg vil være tavlig eller noget. Men herinde, på den her podcast, der har vi lov til at sige, hvilken som helst alder. Okay. Og der er ikke nogen, der kan komme efter os. Men jeg vil simpelthen sige, hun lige med på 30 eller 29, eller sådan 35, hun også. Hvis hun er ældre, så bliver hun bare glad for dig. Ja, selvfølgelig. Det er så spændende at se, om hun så lytter til Jeg stod så ved siden af ham, og jeg kunne se hendes øjenkontakt kigge mod ham, og bare vinkede sådan her, og bare lavede en lille wink til ham. Ja. Og jeg tænker bare med et smil på, og jeg tænker det bare... Det var sådan, har du noget kørende med hende? Ja, jeg stod bare og kiggede på ham og tænker, hvad laver du i fritiden, når du ikke er her bare arbejdet? Er du sammen med prostitueret? nej, men du ved, så står jeg der ved busstoppestedet. Ja. Hun kommer kørende forbi. Hun smiler, vinker, og du ved, det er sådan, hun er meget sådan flirtet. Altså, hun tænker, ham der kan noget. Det ved jeg ikke, om hun tænker, men det er i hvert fald det, jeg tænkte, hun tænkte. Hun kommer kører forbi, så smiler hun, vinker, så kigger jeg sådan lige sådan, du ved, på bilen også, for at se, hvilken model det er. Jeg kan ikke huske det. Nej, det er fint. Fordi jeg blev distraheret af noget. Du blev distraheret herinde, eller hvad? Eller? Nej, jeg blev ikke distraheret herinde. Okay, godt så. Jeg blev distraheret af noget andet. Jeg blev distraheret af noget på bagsædet. Det var et barn. På en... Jeg gætter på en 2-3-4 års alderen. Yikes. Og... Jeg er 20 år. Så ja. Jeg er i den der alder, hvor jeg er sådan, jeg vil gerne lige have styr på mit liv, inden jeg begynder at have nogle børn. Så lige med det samme, jeg så det der barn sidde bag hendes bil, så er jeg sådan, du kører bare videre. Du kører bare videre, du skal ikke holde ind for at sige noget. Nå, men vi har været lidt omkring legemordere. Vi har været lidt omkring hverdagen. Det har vi. Vi har været lidt omkring ekskærester og kvinder. I dag har vi snakket sådan lidt om lidt af hvert. Ja. Vi har haft en rigtig god snak. Det har vi. Vi er ved at være ved vejs ende. Vi har snakket i en time og 20 minutter faktisk. Hold det gøst. Og jeg skal prøve at se, om jeg ikke kørte den her podcast noget til en time, så det passer med navnet. Jeg har 5 spørgsmål til dig, inden vi slutter hele dag. Det er bare løs. Okay.
Hvad er det sidste, du tegnede? Det sidste, jeg tegnede? Ja. Godt spørgsmål, egentlig. Det må vist være en eller anden... Altså, jeg tegner sådan forskelligt noget, men... Ja. Da jeg vidste sidst, jeg tegnede, det var sådan noget med et... hvad hedder jeg? Jeg glemmer, hvad det hedder. Det er lidt så for sådan forklare, hvad den så ud, men... Man kan bare sådan sige sådan generelt, hvad du prøvede... Ja, jeg tegner så meget sådan monstre, fordi det er det eneste, jeg kun kan få at tegne i for tiden. Ja. Men jeg tegner sådan et kæmpe, sådan lidt på en måde, slags rensdyr. Mm. Altså, med syge mange øjne rundt. Og så, fuck, det lyder som en fed tegning. Og så holder hans hånd foran jakken, og så åbner op. Ja. Og så sidder sådan en masse flere øjne ved siden af, inde i sådan en mund, der åbner op. Fuck, det lyder som en fed tegning. Altså, hugtænderne, det var sådan små biser, for de store, de kom bare til at fylde for meget, så kan man ikke se så godt derinde, og så tænker man bare, om så lige... Når du engang er tæt på at være færdig, skal du fandme tage et billede og vise mig, for den lyder som en mega fed. Hvis jeg kan finde den, jeg har det sådan lidt helt skuffet, fordi jeg skal lige vise mig. Det her er ikke et spørgsmål, det er mere sådan et ekstra spørgsmål til i forhold til det første spørgsmål. Er du god til at tage hænder og fødder? Nej, men det prøver jeg at øve mig på, fordi at, hvis jeg skal lære animation, så skal jeg til at lære det. Fordi jeg er fandme dårlig til at tegne fødder og hænder. Ja. Det var, du ved, det er jo sådan, du ved... Det er sådan helt fucked. Ja, hvordan skal man lige tegne en hånd, så den ser godt ud? Men hvad drømmer du om at arbejde som, når du er færdig med uddannelse og sådan noget? Ja, det er et lige godt spørgsmål der. Fordi jeg har ikke sådan tænkt igennem, for jeg har sådan lidt, jeg har så meget under stress konstant, så jeg har ikke så meget tænkt på, hvad jeg vil, med fremtid kommer til at blive. Men jeg håber, jeg finder det længere fremme. Ja, sådan. Du har, man kan så også sige, du har helt til, er det 2025, tror jeg det er. Til, hvis... den var 3 år, uddannelsen. Ja, og jeg tror, jeg har kun til 2025. Ja. Ja. Jeg mener også, det er der, jeg har til. Ja. Vi står på samme tid, så det burde det. Ja, ja, selvfølgelig. Så står vi deroppe sammen, stolte, med studenterhue på. Så skal vi fandme lave en fed toast. Det skal vi. Og toast vores lærer. Ej, jeg ved, at... Og jeg vil sige toast. Jeg ved i hvert fald, at nogle af vores lærere kommer til at lytte med i den her podcast. På forhånd, undskyld. Ja. Men jeg tager også lidt toast med samtidig. Ja. Bak toast. Hvad hedder det? Du har snakket lidt om at flytte hjemmefra. Ja. Det har jeg også. Og man kan nemlig bo på den skole, vi går på. Og det har jeg prøvet at søge den. Jeg har stadig ikke fået svar. Det tager evigheder. Ja, men jeg fik Randers Kommune, hvis I lytter med, I må gerne pick up the pace and begynde at processe min ansøgning. Men nej, hvad hedder det? Hvor lang tid har du sådan cirka tænkt på at flytte hjemmefra? Sådan cirka? Jeg har overvejet sådan måske have sommerferien, men så har jeg haft nogle planer, der lige kom op. Som jeg tænker, hvis jeg flytter måske efter sommerferien, så må jeg bare vente til næste år. Men jeg vil ikke sådan flytte på vores skole, fordi så har jeg ikke nok tid til at være noget tid. Nej, nej. Så jeg tænker, hvis jeg efter at have gjort de ting i sommerferien, så vil jeg på at spare penge om sin lejlighed, og så vil jeg flytte sted hen, altså ind i byen. Ja, så er ikke sådan tæt ved Randers, så er du... Ja, så er jeg ikke sådan lige smidt et helt andet sted. Ja. Og så efter jeg har boet sådan, hvad, par Randers, sådan par, lad os sige, sådan 4-5 år, så flytter jeg til Aarhus. Okay, så du har planer om at flytte til Aarhus? Ja, fordi jeg tænker, at Aarhus er lidt mere større for mig, og jeg tænker bare, Randers, det er sådan... lidt mere kedeligt for mig, jeg vil gerne opleve noget nyt. Og du kunne ikke finde på, for eksempel, København? Eller, nej, eller København, det er bare for langt. Hvad med et andet land? Nej. Nej, Aarhus. Fordi at, ja, med Aarhus er det. Fordi det er sådan lidt tættere for os, og jeg tænker bare, Aarhus er lidt fint, fordi jeg kan lige være i Aarhus, fordi det har sådan en fin by, og det så vil jeg godt, så bare vil. Hvis der er nogle aarhusianere, der lytter med, så kan I i hvert fald forvente, at om en 4-5 år, så får I en person, der hedder Daniel, til jeres by. Pas på. Du, vi har også snakket lidt om ekskærester og kvinder. Ja. Hvad er din drømpige? Det kommer til at overraske dig lidt. Du ved, bare sådan,
en kort svar, for vi er ikke så lang tid tilbage. Okay. Min drømmepige må godt være sådan en emo-pige. En emo-pige? Ja, jeg ved ikke, hvorfor egentlig, men det er bare... Jeg sidder over for dig. Ja. Du ligner ikke typen, der kunne finde på at date en emo-pige. Nej, det siger mange også, for ikke også en, men en af grunden, når jeg bare ser på dem, så tænker jeg bare... Javser. Well... Det er... Måske det er foran af, altså jeg gør lige sådan en gyde, sådan nogle farlige, uhyggelige ting. Måske det er derfor, det forklarer lidt det, men... Det er overraskende, men okay. Altså, man har jo et frit valg til sådan, vel... Altså, ja, men altså... Selvfølgelig, pigen skal selvfølgelig også være med på at date dig, men... Ja. Well, det, man har sådan et okay valg. Ja, men det er lidt så større, men det er fint. Jeg går lige imopi, det er sådan... Sådan, jeg har en angst om dem, hvis jeg godt kan lide dem. Men der er også mange folk, der begynder at sige lige nu, at jeg faktisk er ved at blive sådan emo, og tænker, hvor kommer jeg det fra? Jamen, og jeg kan sådan mærke, jeg tror, det er altså det her, der kalder mig ind i måde. Sådan, jeg har så haft sådan noget med sådan en masse stemmer, mit hoved, når jeg sover. Eller, ja. Og de siger bare, bliv nu det og det, og jeg bare har været forvirret mit liv. Så finder jeg sådan noget, ja. Ja. Han fucking så, hvis der er nogle emo-piger, der lytter med, jeg vil bare lige sige, Daniel, han er single. Han har været single i 2 år. Han bor i Randers, sådan lidt uden for Randers. Ja, lidt uden for Randers. Men han går på uddannelse i Randers. Og hvis du tænker, jeg lige venter en 4-5 år, så tag til Aarhus og find ham. Men han er i hvert fald single nu. Så hvis der er nogle emo-piger derude, skriv til ham. Altså, jeg finder med nogle piger, men jeg gør lidt sådan andre. Okay. Altså, men ikke med, dem. Jeg tror, det var 3 spørgsmål. Ja, det var det. Hvis du... Nu går jeg lige tilbage til det med lejemorder. Ja. Fordi jeg tænker, vi skal lige have et spørgsmål med en lejemorder omkring. Ja. Det bliver vi nødt til. Ja. Altså, come on. Ja. Kunne du nogensinde finde på at være en, der bliver ansat, du ved, for eksempel for staten? Ja. Til at blive professionel lejemorder for staten. Kunne du nogensinde finde på det? Nej. Må jeg høre, hvorfor? Jeg synes bare, som min koncentrering, og så det, jeg fejler, det er bare sådan lidt svært for mig at forstå, for hvis jeg har sådan svært med at forstå tingene, for hvis nu, så kan jeg ikke forstå, hvad jeg skal gøre, så jeg har dårlig hukommelse, så hvis nu siger, du siger, der er en tal i den der sniper der, yes, hvad skal jeg med den? Du skal skyde ham der, hvem? Ja. Fordi når du aldrig har sagt navn, så glemmer jeg personen, hvem det er. Og det så råder jeg tror mig. Også, jeg tror også, de fleste lejemordere hos en stat, eller du ved, generelt bare et land. Ja. Jeg tror faktisk, at de plejer at have sådan, du ved, ligesom de har ved militæret, hvor de har sådan en, hvor der er et billede og navn af personen. Ja, sådan under armen. Sådan, Jeg mener, det er noget, man får... hvis man bliver lejemorder for staten. Ja. Men det er så ikke lejemorder, det er så assassin. Ja. Jeg kan ikke lige huske ordet på dansk, men... Jeg tror, at assassin er sådan på meget lejemorder. Det er det samme som en lejemorder, men det er bare, at du er blevet ansat af staten til at gøre det. Ja. Så det er et andet udtryk. Sidste spørgsmål. Ja. Hvordan synes du, at det har været på at være med på den her podcast? Det var sjovt egentlig. Mm. Det var hyggeligt og faktisk hyggeligt at være sådan her. Det er faktisk første gang, jeg har faktisk lavet en podcast. Så det er din første gang på en podcast. Mm-hmm. Så jeg vil sige, tillykke med at have din podcast debut her på min podcast. Den ufiltrede team. Ja. Hvad synes du om nogle af de emner, vi har snakket om i dag? Det var hyggeligt, sådan at snakke om de her ting. Mm. Og hvilket emne synes du har været mest interessant? Det var det der med... Nej, morder. Det var ret spændende. Ja, det er så sjovt. Ja, det synes jeg. det er et fedt emne at snakke om. Jeg kan også godt lide at se de der film og serier, der er om lejemordere. Ja. Jeg kunne aldrig selv finde på at være lejemorder. Mm. Ingen gang for staten. Men især ikke som privat lejemorder. Altså en, der bliver betalt for det og gør det på ulovligt. Ja, det kan jeg heller ikke. Det kan jeg aldrig finde på. Nej, det var... Så PET,
Hold jer væk fra mig. Og som her. Præcis. Jeg vil sige tak for at være med på min podcast. Det er min første podcast, så det er også stået nyt for mig. Eller, jeg har lavet en masse podcast i førhen, hvor at de aldrig kom ud, men det er bare sådan, du ved, øvet mig. Ja. Jeg tror aldrig, jeg fik dem gennem det egentlig. Jeg tror det bare sådan, nu prøver jeg bare at lave en podcast. Ja, selvfølgelig altså det. Det her er min første seriøs podcast, så og du er min første gæst. Nice. Gæst. Man får ikke sådan lige noget, du ved. Ved andre podcast, der kan man lige få en kop med logoet på. Nå ja, det er fint. Altså, du får en monster. Ja, det er fint. Ja. Jeg vil sige tak til alle lyttere, der har været med til at lytte på den her podcast. Hvis du er en, der tænker på at lege en legemorder, så kontakt politiet. Eller kontakt en psykolog. Og be om noget hjælp, fordi vi gider ikke have, at du ender op i fængsel. Og be en stor hjælp. Præcis. Jeg vil sige tak for i dag. Yes. Tak for i aften. Det var rigtig hyggeligt at snakke med dig. Det var så lidt. Vi ses jo mandag. Så tak skal du have. Det var så lidt. Der kommer flere afsnit med mange flere gæster. Og det kan være, at vi kommer ind på legemorder på et eller andet tidspunkt. Det skal jeg ikke kunne sige. Men noget, jeg kan sige, det er, at vi helt klart kommer ind på ekskærester, kærester, kvinder igen. På et eller andet tidspunkt. Ja. Så tak for at lytte med. Vi ses næste